jo sidde sammen om det her i en hel dag. Og det var jeg meget glad for. Og det manglede bare, at jeg også måske kunne hjælpe lidt i den her sammenhæng, således at det kom til at se ud, som det gør. Jeg synes, det er dejligt, og det er herligt, at du fik gjort det og fik trykt det. Ja. Men det holdt sgu også hårdt for sig. Ja. Men nu er det jo så sådan, at her i huset sker der jo noget hver dag. Og en af de ting, der skete her i søndags, jamen det var jo altså, at der kom en dame med en radio. Ja, man kan nok fornemme, at denne radio er en Philips, selvom af logoet, det kan vi nu nok finde sådan lidt, at det er faldet af. Men der er et andet logo heroppe. Yes. Ja, det er meget slidt. Ja, så kan jeg godt sige det. Ja, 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 det er meget slidt. Så derfor så har vi den om på bagsiden, min ven. Værsgo. Der står EAS. Ja, det er fra min lærermester. Det er Jesses mester, der har forhandlet dette apparat i slutningen af krigen. Ja, det var sådan. Og jeg synes, det var meget passende at bede dig om at sætte den i stand. Det må være det, man kalder en svætterøv. Det er forsinket måske. Jeg ser sådan, at du altså bare det ved det. Alle mine gamle rørsabæller, de ligger hernede. Nå. Ja, jeg tænkte jo nok, at du skulle komme med sådan en eller anden. Det var rørsabællerne. Men jeg kan så fortælle dig, hvad den kostede. Den er fra 42-43. Jeg har en særlig relation til 42. Og den har en elegant antenne. Ja, en antenne. Der er med sten. Grammofonsten sagde, at det må da være sådan en, man bruger i sådan en bærevogn. Når man skal flytte med den, så er der nok hjul på den anden side. Så kan man tage den med ned i supermarkedet, og så er den her til at holde i. Det var han helt overbevist om. Det er rammeantenne. Ja. Se. Og hvad koster sådan en? Ja. Den er altså 725 kroner. Og en statsafgift på 22 kroner. Og en femmer. Ja. Og det er EF, ECH3, EBF2, EF9, EF3, PAS1, yes, EM4. Og ja, jeg vil jo sige til dig, at vi vil give dig den, hvis du vil have den. Jeg synes, det er sjovt. Ja. Ja. Fordi jeg er ikke sikker på, at du har en radio fra din egen mester. Nej, og ved du hvad? Jeg har min svendstykke med. Og er det ikke dejligt? Jo. Og netop, netop det her. Ja. Så tak skal du have. Samtidig med det her.